Jeg går lidt venstre. Bare derude af. Jeg går lidt venstre. Trækker vi mod venstre? Jeg okay. gør. Jeg gør det. Lad os bare trække venstre. Prøv at se, om jeg kan få øje på nogen. Vi startede oppe. Ja. Jeg kigger lige. Der var ikke der. Der. En der. Han går til tårne. Ja. Jeg snubber ham. Og den sidste, den sidste. Kom nu, kom nu, kom nu, kom nu, kom nu. Åh, mand, du er lige ved at få ham der. Nej, jeg var lige ved at skyde ham. Vil han virkelig op i tårnet? Bare lad ham gå op i tårnet. Bare lad ham være. Jeg har spillet på ham. Jeg skal bare bevæge sig en lille smule. Sådan. Og så skal han bare tage hovedet frem. Oh shit. Farvel. Tak, Jant. Okay. Man vil prøve igen. Han vil simpelthen prøve igen. Idiot, mand. Come on, man. Ja. Det er en drone, ikke en probe. Hvor fanden er der en, vi ikke har spottet endnu? Ja. Ham får Christian nok lige røven i mig. Men drone er klar om lidt, så kan jeg lige kigge bagved. Der kommer Mettingen, der kommer Mettingen. Ja, han kommer hernede fra. Jamen jeg tager, han vil op til sniperen. Idiot, mand. Tak skal du have, Christian.